Hej sammen og velkommen til den her video. Denne video har fået en squishy pakke igen. Min nummer 1 squishy pakke unboxing er godt nok ikke lige kommet op endnu, så ja. Jeg har fået sådan en her, og den er rimelig hård. Jeg ved ikke om det kan være et kawaii easterland, fordi min far har læst alle mulige underlige random squishies. Og ja, jeg har ikke lige skrevet adressen ud. Ja, men det er lidt lige meget, fordi man kan ikke se, man kan heller ikke zoome ind, men der står her en, ja, og så står der, er det der, ja, squishy, det er toys, og ja, det er bare åbent. Og jeg er mega spændt på, hvad det er, fordi den er fra Banggood. Og der står åbenbart, at den er helt fra Thailand af. Ja. Yeah. Her er de altid så besværlige at åbne. Og ja, jeg kan ikke se noget, hvis I skulle være i tvivl. Vi kan bare lige få det første look. Den er på Banggood-posen, og jeg kan ikke se noget selv. Så her. Træk den, og jeg ved, der kun er en. Okay, den er rimelig meget ødelagt med posten, men det er sådan en gummi en. Ej, den var altså sød. Ej, den var altså sød, den her pakke med den her i. Ej, hvor træls. Den er gået helt i stykker, og jeg vil ikke røre ved den her nu. Det skal være en surprise. Jeg har allerede et cover med den, men jeg tror ikke, det er det samme for. Det er jo fra The Banggood. Posen er, eller den her beholder er lidt bedre nu. Og der kommer bare med sådan en, og den er 100% ægte. Og man kan ikke lige se noget på bordet, der står sådan noget her. Jeg er rimelig glad for den. To play et eller andet sådan mega sød kanin på. Ligner lidt en gris, men ja, det gør jeg bare lige derovre, herovre bagved. Jeg gør med den her. Ej, hvor er den blå. Det ser ud som om den har rører ikke helt ved den. Der er sådan noget hvidt på den. Den er sådan helt hvid i pakken. Okay, du kan ikke rigtig squishe den. Kato, tige stille. Og den er sådan helt blank ovenpå. Jeg har vist, hvor der er sådan en. Jeg har set sådan, hvor der var sådan en til lærken, så lå en hel masse beklædningssager her. Det var fordi vi tegnede på hinanden i klassen. Håber ikke, det gør noget. Vi tegner på hinanden i klassen. I kan bare lige få et look, hvor I ikke lige ser mig. Ej, jeg er bange, han går i stykker. Jelly! Den er nice. Okay, du kan nærmest ikke squish den. Overhovedet. Jeg vil sige tak, fordi I gør det med. Den her var virkelig underlig. Jeg ved. Meget underlig at røre ved. Jeg vil bare sige tak, fordi I gad at se med. Og den havde været et cute ansigt. Koster ikke særlig meget. Den er fra Banggood. Ej. Men jeg er ikke helt så tilfreds. Måske kan I se øjet. Det går meget i stykker. Jeg er ikke helt tilfreds. Det har jeg allerede faldet af. Selvfølgelig, det er altid mig. Der sidder også et eller andet sort på den her. Så vil jeg bare sige tak, fordi I gad med, og så vil jeg bare sige hej. Jeg er lidt skuffet over det ene øje, den var lige så cute. Eller hvad man kalder det. Ej, de falder af hurtigt i øjnene. Ej, den går hurtigt i stykker.
Det er sådan god nok squishy, men jeg nåede kun at squishe den her en gang. Og så var den gået i stykker. Så ikke helt tilfreds med at bare lige tak for det, der så med, og så hej. Den går rimelig hurtigt i stykker.